Goddag alle sammen, goddag vennerne. Jeg er meget glad i denne her middag at fortælle om Guds ord. Og jeg er glad for, at I alle sammen hører, hvad jeg siger. Og I alle sammen har tid til at kigge på, hvad skal jeg sige til jer. Tak for, I alle sammen kigger på mig, og jeg elsker jer i Jesus navn. For vi begynder, lad os bede. Tak Gud, for du elsker os. Tak Gud, for du har sendt din søn, og du på kors, så vi bliver frelst. Tak Gud, fordi du elsker alle mennesker. Du elsker din folk, Jesus. Vi takker dig for din beskyttelse. Vi takker dig, at du har beskyttet os. Vi er i levende, der andre de har døde. Vi har glemt dem. Men Jesus, vi takker dig, fordi du har givet os liv og til liv til nu, Jesus, og til fremtid. Tak Gud, fordi du elsker os. Tak Gud for alt, du har gjort i vores liv. Tak Gud, vi elsker dig. I Jesus navn. Amen. Jeg takker Gud, fordi jeg har livet nu. De andre, de har død. Da vi kører bil, da vi går ud, da vi er her i denne her verden. Der er mange ting, der sker her i verden. Og der er mange, de mister liv på grund af uheld. Der er mange, de mister liv på grund af sygdom. Og der er mange, de mister liv på forskellige ting. Så jeg takker Gud, fordi jeg lever nu. Og jeg takker Gud for, du lever. Jeg takker Gud for, jeg er kristen. Og jeg takker Gud for, du er en kristen. Og i den her tid, der er mange ting, jeg har undersøgt. Der er mange ting, jeg har forsøgt. Der er mange ting, jeg har kigget på her i verden. Der er mange jeg har kigget hele verden. Det er ikke her i Danmark, men kun her i Danmark. Og hele verden. Der er mange ting, jeg har set. Og jeg er kristen. Jeg tror på Gud. Jeg tror på Jesus. Gud. Og jeg tror også, at Bibelen er Guds ord. Der er mange ting, der sker her i verden, som de har overset, at jeg tænker på livet endnu, og jeg tænker på, hvad det sker, og jeg kigger her i Bibelen, hvad Guds ord siger. Så jeg har at sige, der er nogle forskellige. Vi kigger i den her tid om mennesker, som ikke alle mennesker, men der er mange mennesker, de er blinde nu. Der er meget blinde. På grund af de kigger ikke, hvad sker. De følger ikke med. Nu, jeg skal snakke om Sodoma og Gomorra. Sodoma og Gomorra, det er en historie, vi læser her i Bibelen. Vi læser i Bibelen Sodoma og Gomorra. Hvis du siger Sodoma og Gomorra, alle mennesker, de kender, der er to byer, som de er ulægget med Gud på grund af deres synd, på grund af de lever synd af Gud. Det er derfor i dag, jeg skal sige om Sodoma og Gomorra. Jeg ved godt, at der er mange mennesker, de vil ikke sige noget om det. De vil ikke sige noget om det på grund af, at der er mange mennesker, som
som jeg tror er noget misundeligt. Der er specielle mennesker, de siger her i Danmark. Der er mange specielle mennesker, som de har andre tænker. Deres tænker er forskellige til andre mennesker. Jeg vil jo godt, den her ord, de er meget svært til at tage, men vi skal ikke være stille, når vi kigger noget er dårligt. Vi skal sige det. Jeg dømmer ingen mennesker, jeg dømmer ingen noget, men jeg taler om Guds ord, Bibelen, hvad de taler om. Jeg dømmer ingen person her, men Guds ord siger, at her i 1. Mosebog, i kapitel 19, fra vers 5 til vers, jeg læser fra vers 5 til vers 13, så I skal høre, hvad Guds ord siger. De råbte til Lot, hvor er de mænd, der kommer til dig i nat? Kom ud med dem til os, vi vil ligge med dem. Men Lot gik ud i døråbninger til dem, og da han havde lukket døren bag sig, sagde han, nej, brødre, I må ikke hænde ondt. Jeg har 2 døtre, som ikke har ligget med noget, men dem vil jeg føre ud til jer, så I kan gøre med dem, hvad I har lyst til. Men disse 2 mænd må ikke gøre noget. De er gæsterne og under mit tag. Flygt dig, sagde dem, og følg til her kom han som flamme og vil bestemme. Nu skal vi gøre noget vel dig, som er værre end de vil gøre vel dem. De trænger ind på manden i Lot og var ved at sprænge døren. Der lægte de 2 mænd hænden ud og trak Lot ind i huset til sig og lukkede døren. Og de slår mænden ud for døren med brint herfra, den meste til de søster, så de var ude af stand til at finde døren. Så sagde de 2 mænd til Lot, hvis der er andre her, som hører dig til svigersøn, søn eller døtre, jeg anvender de hører dig til i byen, så få dem båd herfra, for vi skal udlægge dette sted. Herren har hørt deres høje skrig, og nu har han sendt os for at udlægge byerne. Amen. Ja, så I har hørt en historie her. Gud har sendt en engel til at udlægge Sodom og Gomorra på grund af deres synd. På grund af at de laver ting, som er ikke normalt. Nu, jeg har hørt mange lande, de siger om at okay, det er lige meget, okay, det er lige meget, okay, det er lige meget. Men
Mennesker, som er tro på Gud. Jeg anbefaler dig, at du tænker på tiden, vi er inde. Og tænk på Guds ord. Og tænk, hvad det skal ske, hvis Gud er sur for mennesker, som de lever synd i dag. Tro på Jesus. Tro på Gud. Hvis Gud har skabt dig, du er en kvinde. Du er en kvinde. Og hvis du trænger en mand, så skal det er en mand. Det er ikke en kvinde til kvinde. Det er ikke en mand til en mand. Mand. Aldrig. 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 Jeg siger aldrig. Tro på Jesus. Jeg tror, at det er djævlen kommer med forskellige tanker om noget, som er mærkeligt. Jeg kender godt den her ord, det er meget svært, men du skal tænke om Guds ord. Det er ikke mig, jeg siger det. Det er Guds ord, de har sagt det, at de har udlagt til Sodom og Gomorra på grund af deres synd. På grund af, de ligger med mænd og kvinder også, de ligger med forskellige ting. Mænd, dyrene og andre ting. Men Guds ord siger, at vi skal passe på. Fordi Gud kan høre mennesker, som de kigger den der ting som dårlige ting. Jeg ved godt, det er meget svært til at tale den, men hvis du er her, og du hører, hvad jeg siger, kom tilbage, min ven. Kom tilbage, min søstre, min brødre. Kom tilbage. Gud, han kan godt tilgive dig. Han kan godt tilgive dig. Selvom der er mange ting, selvom der er mange mennesker, de lever det. Men Gud kan tilgive dig. Gud elsker dig. Gud elsker dig. Du er Guds barn. Gud kan tilgive dig. Kom tilbage. Jeg siger det. Kom tilbage. Jesus elsker dig. Lad os bede, at alle mennesker, de skal tilbyde af Gud. Ikke tilbyde andre ting. Du er kristen. Du går i kirken. Men du laver synd. Og du kender godt, Gud kan ikke lide synd. Det er trist. Det er trist, at der er mange mennesker, de tror på dårlige ting. Jeg siger den der, når jeg er meget trist om hvad jeg har sagt. Jeg har sagt sidste gang, der var mange mennesker på vej, som de har, de siger andre ting, som man vil ikke høre. Det er trist. Repent, you people. Kom tilbage til Gud. Gud elsker dig. Du ved godt, hvad du laver, det er synd. Du ved godt, hvad du laver. Det er ikke godt. Det er ikke godt i alle steder. Gud elsker dig. Gud vil blod dig. Gud skal tilgive dig. Gud elsker dig. Tak for
Men jeg vil gerne bede for mennesker, som de vil komme tilbage til Gud. Og jeg vil bede til dem, at Gud skal hjælpe dem til at komme over af den der ting, det er en. Tak Gud, fordi du elsker alle mennesker. Tak Gud, fordi du elsker din folk. Jeg giver dig, Gud, jeg lægger dem der i dine hænder. Du er Gud, som ændrer tanker. Send din helligånd til dem, og de skal ændre deres tanker. Tak Gud, fordi du elsker os. Tak Gud, fordi du er med os. Tak Gud, fordi du elsker Danmark. Du elsker alle land. Gud, jeg lægger Danmark i dine hænder. Jesus, hvis mennesker de kommer tilbage til dig, så du vil tilgive dem. Og der er ingenting, der skal ske i deres land. Thank you, Lord Jesus, because you love us. Thank you, Lord Jesus, because you are God of mercy. I know that many people, they will judge me because of this word. But Lord, I know that Jesus, you are God of holiness. You will send the Holy Spirit to tell them that they are doing something which is very, very bad for their life, Lord Jesus. Change them. Change them in Jesus' name. Thank you because you love everybody. Thank you, Lord Jesus, because you love all people. I thank you because of your protection. And I pray the mercy of all of people who are going in different ways. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Jesus loves you. Jesus elsker dig. Kom tilbage, min ven. Kom tilbage.